Og den ligger herud for Horne Sommerland. Hundenes mavetarm er indrettet, så de kan tåle jamen et eller andet 1000-10.000 gange så mange forskellige sygdomsbakterier som mennesket. Ja, beliggenheden er jo helt fantastisk. Men der skal jo nok gøres ikke så lidt ved isolering og gulve og det hele. Og det er nok sådan set kun pladsen, der er noget værd. Flot gammel hus med stemning. Jeg kan vide, hvad der har været i den her bygning. Men det er nok en husmand og en fisker, der har haft det, for det her er sådan nogle lemme, hvor grisene kan komme ud. Så de har haft en 2-3 køer, og så en så eller to. Og så bundgarns fiskeri.